For at oprette forbindelse til det trådløse netværk på ABK, skal I allerførst have fundet et LAN-kabel frem, og så skal I have fundet jeres netværksstik i jeres lejlighed. Netværksstikket ligger enten til højre eller til venstre for jeres vindue inde i jeres lejlighed. Den ligger op af både telefonstikket og af tv-kabelstikket, antennestikket. Her i netværksstikket, der skal I bruge den grønne, og der skal I proppe LAN-kablet i, og LAN-kablet skal I så proppe videre over i jeres computer. Når I har gjort dette, så skulle I gerne få selve netværkssymbolet hernede, som betegner, at at LAN-kablet er tilsluttet korrekt til jeres computer, og den har forbindelse udadgående. Her højre klikker I ned på dette symbol, og trykker åbn netværks- og delingscenter. Her skulle der gerne stå ABK. Ellers er I ikke tilsluttet kablet korrekt, og så må I lige tjekke begge ender, om det er rigtigt tilsluttet. Når der står ABK her, så trykker I på internet. Når I får status for internettet op, der trykker I detaljer. Og så finder I IPv4 Standard Gateway. Her noterer I selve IP-adressen herud for. Og hvis den ikke ender på et 1-tal, så har I fundet den forkerte. IP-adressen den skriver I ned på et papir. Når I har gjort dette, så trykker I luk og luk. Netværks- og delingscenteret, det der vil stå åben. Så åbner I jeres browser. Inde i jeres browser, der indtaster I nu selve IP-adressen, som I lige har noteret ned på papiret. Når I har gjort det, trykker I Enter. Så får I denne side frem, hvor der står ABK-net, jeres lejlighed og jeres lejlighedsnummer. Her kan I se Your Username. Det er brugernavn. Det skriver I ned. Når I har gjort det, så trykker I Create Password. Der noterer I det password ned, som I får frem. Nu har I både brugernavnet og passwordet til at logge på ABK's trådløse netværk. For nu at oprette forbindelse til det trådløse netværk, så lukker I browseren. Og her skulle I gerne have netværks- og delingscenteret åben fra før. Hvis I kommer til at lukke det ned, så trykker I bare ned på netværket hernede igen. Altså højreklikker på og trykker åbn netværks- og delingscenter. Herinde der trykker I opret en ny forbindelse eller et nyt netværk. Her trykker I så opret forbindelse til et trådløst netværk manuelt. Trykker på næste. Op under netværksnavn, der skriver I ABK med stort. Så sikkerhedstypen, der vælger I WPA2 Enterprise. Så trykker I næste. ABK blev tilføjet. Her trykker I skift forbindelsesindstillinger. Når I har fået den åben, så trykker I på sikkerhed. Inden under sikkerhed, der skal I sikre jer, at selve vælg en godkendelsesmetode for netværket. Der skal den stå på Microsoft PEAP Protect EAP. Og så også husk mine legitimationsoplysninger. Altså der skal være flueben. Så trykker I indstillinger. Herefter så trykker I på at bekræfte serverens identitet ved et valideret certifikat. Der skal I sørge for, at der er flueben. Herefter der skal I sørge for sikkerhed af adgangskode EAP og så videre, at den står inde, eller at den står korrekt. Hvis den gør det, så trykker I konfirmer.
Og der sørger jeg lige for, at der ikke står noget flueben her. Altså intet flueben. Så trykker I OK. Herefter så trykker I OK igen. Så vælger vi denne gang Advanceret indstillinger. Under Advanceret indstillinger, der trykker I Angiv, eller sætter flueben i Angiv godkendelsestilstand. Og her skal den stå på brugergodkendelse. Så trykker I på Gem legitimationsoplysninger. Herunder, der skriver I selve brugernavnet, som vi fik inde fra hjemmesiden før. I mit tilfælde lejlighed 166. Og så skriver I også selve adgangskoden, som I fik givet. Herefter, der trykker I på OK. Så trykker I på OK igen. OK. Og luk. Og luk. Nu skulle I gerne have forbindelse til selve det trådløse netværk. For nu at kontrollere, at I har fået logget korrekt på det trådløse netværk, så piller I nu jeres LAN-kabel ud af selve computeren. Når I gjort det, så skulle I gerne få dette trådløse symbol hernede i siden. Det klikker I, eller venstre klikker I på, og trykker I op på ABK. Og så trykker I selvfølgelig flueben i opret forbindelse automatisk. Og så trykker I på opret forbindelse. Her skulle I gerne få, at der står tilsluttet, sikret. Nu er I altså tilsluttet internettet. Og herved kan I så nu surfe normalt på internettet.